I will now leave the floor first to PhD student Anna Mette Kelsen and afterwards to Professor Jørgen Christensen Dalsgaard. Please step forward. Først og fremmest tak for invitationen. Mit navn er Anne Mette Kelsen, og jeg har lige netop afleveret min afhandling ved Institut for Statskundskab. Det, der interesserer mig i min forskning, det er, hvordan vi kan forbedre leveringen af offentlige ydelser ved at se på, hvad der motiverer medarbejderne. Hvorfor er det, at nogle folkeskolelærer brænder for undervisning, mens man har indtrykket af, at andre de sidder og drikker kaffe på lærerværelset? Eller hvad er forskellen på den hjemmehjælper, som giver den en ekstra skalle, mens nogle andre måske går og kigger på uret hele tiden? Da jeg startede min forskning i 2009, der vidste vi faktisk ikke særlig meget om, hvad det er, der motiverer de her medarbejdere, der leverer vores offentlige ydelser. Der er en stor amerikansk forskning på det her område, som siger noget om, at offentlige ansatte faktisk i høj grad er motiveret af at bidrage til samfundet og hjælpe andre mennesker, også i højere grad end private ansatte. Men er det her også tilfældet i Danmark? Og hvilke mekanismer hviler det her på? Og hvilke konsekvenser har det for de ydelser, vi som borgere modtager? Det var det, jeg først og fremmest i min egen afhandling satte mig for at undersøge, men også som en del af et større forskningsprojekt sammen med kollegaer fra Statskundskab og fra Københavns Universitet og fra KORA, det tidligere anvendt kommunalforskning. Hvad er motivation? Motivation, det er drivkraften bag målrettede handlinger. Vi vil alle sammen gerne opnå et eller andet i vores arbejde. Nogle er meget motiverede, andre er lidt motiverede. Nogle de knokler løs på arbejde for at blive forfremmet. Andre de vil gerne gøre en forskel for andre mennesker. Der sidder sikkert mange forskere her i salen i dag, som synes, de har verdens mest fantastisk spændende arbejde. Og det er samtidig også en rigtig stor drivkraft at se de studerende lære noget af den undervisning, vi leverer. Noget af det, der så kan være knap så motiverende, det er måske de store stakke af eksamensopgaver, der håber sig op i slutningen af semesteret. Motivation, det er med andre ord sammensat, og vi har forskellige mål med vores motivation og forskellige ting, vi gerne vil opnå. I min forskning har jeg fokuseret på en bestemt type medarbejdermotivation, kaldet public service motivation. Det handler kort fortalt om den motivation, man kan have i sit arbejde til at hjælpe andre mennesker bidrage til samfundet. Det vil sige, at der er tale om en form for altruistisk motivation, hvor det, der driver en i ens daglige arbejde, det er ikke nødvendigvis de ekstra økonomiske belønninger, man kan opnå, men det er den positive forskel, man måske har mulighed for at gøre for andre mennesker. Som nævnt er litteraturen omkring den her motivation meget amerikansk, og der er flere studier her, der har vist, at offentlige ansatte har mere af den her motivation end privatansatte, også selvom de leverer samme ydelser. Samtidig har vi en forventning om, at det har nogle positive konsekvenser. Det kan føre til øget jobtilfredshed, det kan måske føre til øget produktivitet. Men med mere viden om, hvordan den her motivation udspiller sig, så kan det måske med andre ord udgøre et skjult potentiale i leveringen af offentlige ydelser. Så det, der altså var forskningsfokus i min afhandling, det var den her dynamik mellem public service motivation og offentlig og privat ansættelse. Hvorfor vil nogle sygeplejersker være ansat på privathospitaler? Hvorfor vil nogle andre være ansat på offentlige hospitaler? Har det bare noget at gøre med den løn, man får, eller er der andet og mere på spil? Samtidig er det også interessant at se, hvordan den her motivation måske udvikler sig, alt efter hvilken sektor man så er blevet ansat i. Og hvilke konsekvenser kan det i den sidste ende have for jobtilfredshed, for den adfærd, man udviser på arbejdet, og for de ydelser, vi som borgere modtager for vores skattekroner? For at komme tættere på de her mekanismer, der har jeg gennemført en række interviews og en række spørgeskemaundersøgelser med en masse faggrupper i den danske offentlige og private sektor. Og som noget lidt specielt inden for den her forskningsretning, så har vi haft mulighed for at følge alle landets fysioterapeutstuderende og sidste års studerende på socialrådgiveruddannelserne ind i deres første job i den offentlige og den private sektor, set hvordan deres motivation har udviklet sig. Vi har også haft adgang til nogle rigtig gode registerdata, som har haft mulighed for at undersøge, hvilken adfærd det så er, de har i den sidste ende.
godt. Hvad var så resultaterne af det her? For det første, så var det et hovedresultat, at public service motivation i Danmark faktisk har begrænset betydning for, hvilket job man rent faktisk får i den offentlige eller den private sektor. Til gengæld så viste der sig at være rigtig store forskelle i, hvordan man gerne vil hjælpe andre mennesker, og hvordan man gerne vil bidrage til samfundet, ud fra hvilket job man gerne vil have, altså hvilket job man ønsker at få. Vi så også blandt sygeplejersker og social- og sundhedsmedarbejdere, at man vælger den sektor fra, hvor man ikke føler, man har mulighed for at levere det bidrag, man gerne vil. For eksempel nævnte mange af de sygeplejersker, der var skiftet til privathospitalerne, at det var fordi, de gerne ville have mulighed for at levere en ekstra indsats over for en enkelt patient. Mens dem, der blev på de offentlige hospitaler, de talte meget om muligheden for faglig videreudvikling og for at levere et bredere samfundsmæssigt bidrag i deres arbejde. Jeg har taget et eksempel med på det her. Det er en offentlig ansat sygeplejerske, som siger, det jeg bidrager med nu her, det er nok det sundhedsfremmende. Det er meget tertiære forebyggelse over for overvægtige patienter. Der kan jeg gå ind og give dem den viden, jeg har. Det, der hører med til historien med den her sygeplejerske, det er, at hun er ansat på en ortopædkirurgisk afdeling. Det vil sige, at mange af de patienter, hun har at gøre med i det daglige, det er for eksempel ældre patienter, der er indlagt med hofteoperationer. Og så når de så alligevel er indlagt, så benytter hun så chancen for at give dem noget ekstra information med på vejen. Hvis de for eksempel er overvægtige, så er det noget kostvejledning. Det vil sige, at der er et langsigtet fokus her, hvor det, der bliver målet, det er at give en indsats, der rækker lidt ud over, hvad vi kunne forvente i forhold til den jobbeskrivelse, den her sygeplejerske har i udgangspunktet. Se så her, hvad hendes privatansatte kollega siger på privathospitalet. Hende her, hun arbejder altså også med ortopædkirurgiske patienter. Vi informerer dem om det, altså sundhedskonsekvenserne af deres valg, men ikke på samme måde. Det gør man mere ud af i det offentlige. Her der går vi ikke så meget op i det. Det er deres eget valg. Så her der er altså et anderledes fokus på den enkelte patient, og på at tilfredsstille dens umiddelbare behov, og på at gøre patienten tilfreds. Giv dem en god oplevelse, kunne man så sige. Så med andre ord, så er der altså forskel på offentlig og privat i forhold til, hvilket fokus det er, man har med den her motivation til at gøre godt for andre og bidrage til samfundet. Og det her det er et resultat, vi genfinder i andre data, som indeholder bredere udsnit af faggrupper i den danske offentlige og private sektor. Hvordan opstår de her forskelle? Den her groft skitserede figur, den viser, hvad der sker med nyuddannede fysioterapeuters motivation, når de går fra uddannelse ind på arbejdsmarkedet. Lidt overraskende kan vi måske se, at der er fald over hele linjen. Uanset om de blev ansat i den offentlige eller den private sektor, så skete der faktisk et fald i den her public service motivation. Det har måske noget at gøre med, at verden den er lidt mere kompleks, når man kommer ud fra uddannelsen, end man umiddelbart regnede med. Men hvad vi så også kan se, det er, at motivationen falder mindre for dem, der kommer i offentlige ansatte, end for dem, der kommer i privat ansættelse. Med andre ord, så er der altså noget, der tyder på, at den offentlige sektor faktisk selv har mulighed for at påvirke den her motivation i en positiv retning. Hvad har det her så af konsekvenser for den service, vi som borgere får? Jamen for det første, så viste min afhandling, at medarbejdere med høj public service motivation, de er mere tilfredse. Og det er vel at mærke, hvis de arbejder i den offentlige sektor, og hvis de føler, at de i deres arbejde har mulighed for at bidrage til samfundet og hjælpe andre mennesker på den måde, som de gerne vil. I det større forskningsprojekt, jeg har været en del af, der er der nogle af mine kollegaer, der også har vist, at fysioterapeuter med høj public service motivation, de prioriterer handicappede patienter højere. Og det er selvom det måske ikke kan betale sig for dem økonomisk i forhold til den afregning, de får for den her gruppe af patienter. Og i forhold til, hvor relativt mere besværlige de kan være i hverdagen at håndtere. Også for sygeplejerskernes vedkommende, der så vi jo, at der var en forskellig vægt på den sundhedsforebyggende indsats. Til sidst så viser igangværende forskning på folkeskoleområdet, at elever undervist af folkeskolelærer med høj public service motivation, de får højere karakterer ved afgangsprøverne, og det er altså selvom der er to eksterne sensorer på de her prøver. Med andre ord, så er der altså meget, der tyder på, at public service motivation ikke kun er vigtigt for medarbejdernes eget velbefindende og for deres tilfredshed, men det rent faktisk også har en effekt på den service, vi som borgere får. Nogle budskaber her til sidst. Hvad var så hovedkonklusionerne? Jamen, min PhD-afhandling viste for det første, at offentlige ansatte har mere samfundsrettet public service motivation. Og hvis vi formår at udnytte det her, skabe mere viden om det, så kan det måske være et skjult potentiale i den offentlige sektor.
Min afhandling viste også, at public service motivation det har betydning for, hvilket job man gerne vil have. Det har betydning for ens jobtilfredshed, og det har betydning for den adfærd, man udviser på jobbet. Endelig så viste min afhandling også, at motivation er sammensat. Det er ikke altid det, som medarbejderne synes er at hjælpe andre mennesker og bidrage til samfundet, er det, som ledelsen og politikerne rent faktisk også mester af det, der er væsentligt at lægge vægt på. Derfor så bliver fokus på offentlig ledelse noget af det, jeg vil kaste mig over i de kommende år i et større interdisciplinært forskningsprojekt sammen med kollegaer fra statskundskab igen, fra Institut for Psykologi og Institut for Marketing og Organisation. Tak for opmærksomheden.